Odico er en international førende robot- og teknologivirksomhed, der baserer sig på konceptet Factory on the Fly. Det er en mobil robotløsning med egenudviklede værktøjer og styret af vores egen software. Odico fokuserer på byggebranchen, og siden etableringen i 2012 har vi været involveret i flere end 350 projekter verden over. Selvom vi har været udfordret af pandemien, er det lykkedes at skabe den største ordrebeholdning og pipeline til dato. Den ordre på 10,5 millioner kroner, vi annoncerede i december 2020, er ikke alene den største i Odicos historie. Sammen med andre igangværende arbejdere, sikrer den også, at kerneforretningen er profitabel fra starten af kalenderåret 2021. Vi står med andre ord et rigtig godt sted, med en sund drift, et udviklingsteam i verdensklasse og en teknologi, der sætter nye standarder i byggeindustrien. Potentialet for Odicos løsning til en underautomatiseret og klimaudfordret milliardindustri er enorm. Og med Factory on the Fly-konceptet har vi fundet nøglen til en kraftig skalering af forretningen. Med en ny og stærk bestyrelse, der kan hjælpe os med at implementere vækststrategien, og med tilførsel af ny kapital til at realisere den, vil vi i løbet af 3-5 år skabe en bæredygtig virksomhed med milliardværdi. Og som investor indbydes du til at tegne nye aktier på særligt favorable vilkår. Jeg håber, du vil være med. Er du interesseret i at købe nye aktier i Odico? Eller vil du gerne vide mere, så gå ind på odico.dk.